Vi nåede det lige. SD-kortet drænet. Velkommen til Monko TV. Der er mad, der er aftensmad. Hvad så? Optager vi stadigvæk? Det tror jeg, vi gør. Mit kamera sagde mærkeligt ud, yes. Men det er aftensmad nu. Klokken er 10:07. Jeg er i Farming Simulator 19. Jeg spiller på en map, der hedder Tyrolean Alps. Jeg hopper bare ud af min traktor der. Det må bare vente. Der, så jeg skal også min hverdag, min lejlighed, skal jeg også bare gå videre. Men der er hakkebøffer her. Jeg troede kun, der var én, men der var så to. Så har jeg lavet for meget ris igen, sikkert. Yes, lad os få læset det op på min tallerken her. Og spiser ind i teltet, synes jeg. Fordi lige pludselig så har jeg ikke telt i min stue. Hvis jeg piller det ned, jamen, så kommer der jo aldrig, der kommer der aldrig mere video fra mit telt i stuen her. Men jeg får meget gulvplads. Hvis jeg piller mit telt ned der, så vil jeg have et stort stykke på gulvet, jeg kunne gå rundt i der. Men så det er fint nok, jeg har det telt. Jeg er glad for mit telt. Jeg er ikke færdig med at indrette det endnu. Det er derfor, det står. Jeg løb tør for penge. Det så vil jeg indrette det telt 2 år siden. Sommer 2019. Det er derfor, det står. Det står, som det gør der. Yes, det bliver så nok også næste år. Om 2 år har jeg nogle penge der. Så må vi putte nogle flere ting i mit telt om 2 år. Yes, lad os få lidt brun sovs ud. Og lad os lige så konturer lidt af det. Nu sker der for mange ting på en gang for mig her. Hvis jeg står og ser forvirret ud der, fordi jeg er forvirret, jeg kan ikke, når der sker for mange ting på en gang. På kort tid der. Nå, lad os lige tørre lidt op her. Lad os nu få slukket det der. Jeg må rode med det senere der. Der er simpelthen for mange ting, der sker på en gang her. Jeg har nok med at forsøge at organisere det her. Portion varm mad der. Lad os tage en ren ske. Og skal have salt og peber på. Yes, der er en kniv og gaffel af i teltet og et glas vand. Yes, men jeg har for mange ris igen. Jeg må også være fat, at jeg laver dobbelt så mange ris. Jeg må lave de der 2 mål. 2 mål uden top. Jeg må simpelthen snart fat, at der er for meget ris at lave. Yes. Lad os gå ind og spise lige noget mere salt på. Min mor købte sådan noget her. Og der kommer bare mega meget ud. Der er sådan nogle kæmpe, det er sådan noget ligesom pomfritsalt. Det er sådan nogle kæmpe saltstykker der. Yes, lad os få noget mere peber på. Men nu har jeg lagt peber til flere år der. Det kunne godt. Jeg havde en anden peber der. Jeg havde en peber, der var taget hul på. Og derop. Der er også sådan nogle kæmpe, kæmpe huller i der. Ja, de holder sig også 2-3 år. Det holder sig til 24.2.2024. Holder sig næsten 2,5 år der. Så det er fint nok. Yes, så er det der, men jeg er nærmest, jeg tror, at der er gået 10 minutter igen. Det er 5 minutter. Men jeg kan ikke gøre det hurtigere, fordi så får jeg simpelthen mega stress der.
Jeg står og klor på min traktor her. Jeg må bare stå. Hvis der sker noget mærkeligt i mit video, så er det fordi, jeg laver et eller andet. Jeg laver en video, spiser eller går bade eller et eller andet der. Fordi det må jeg så bare vente. Nej, normalt der kunne jeg jo... Jeg har kun én traktor at spille. Normalt kunne jeg også sætte min traktor til at pløje eller sådan noget. Og så kan jeg gå i bad mens. Men nu har jeg mistet min traktor. Jeg kørte rundt op i bjergene der. På sådan nogle smalle bjergstige. Så ramte den et eller andet usynligt op i luften. Så vendte den på hovedet der. Så kunne jeg ikke reset. Det skal nok smage godt her. Så nu kører rundt i sådan en billig Fiat traktor. Og min gælder helt i bund, men jeg har så også valgt start from scratch. Det er, at man starter med mindst mulige penge. Så må jeg se, om jeg kan redde ved at starte. Det er jo bare på sommer, og starter bare en ny farm. Men lad os lige give den en chance nu. Nej, det var sådan en pakke hakbøf, min mor havde på stykker dem med. Jeg tror, det var Netto, der havde dem for at garantere, at hun ikke gav mere end 10 kroner for dem. 10 kroner for to hakkebøffer. Af de her. Den smager ganske udmærket, sikkert. Ja, det er tynde der. Nej, de er sådan lidt tynde i det. Det er klart, jeg kan ikke få to hakkebøffer for 5 stykker. Hvis det skulle være sådan en stor tyk hakkebøf, så får man ikke for 5 kroner. Nej, det er mere sådan tynde til en hamburgerbøf der. Yes. Men jeg kom der i bad, da jeg blev barberet. Nu har jeg fået varm mad. Jeg har et kilo kartofler, så jeg kan tage en medisterpølse op torsdag. Og så spiser vi medisterpølse med kartofler og brun sovs. Fredag og lørdag. Jeg tror, det er det, vi gør. Min fryser er fuldkommen proppet, så... Det er meget godt, jeg får spist. Jeg har nogle pakker der. Jeg har nogle pakker med, ligesom de hakkebøffer, jeg ikke fik ompakket. De fylder, der er jo luft i de der kødpakker der. Nej, min mor ved godt, at jeg spiser meget, så hun har altid købt sådan lidt ekstra ind der, men det er bare blevet for meget. Lige pludselig, så nu er min fryser proppet. Så der skal ikke mere ned i min fryser den nærmeste halvanden måned der. Men det er også svært at, vide, hvad jeg mangler, og hun kommer ikke her til daglig. Så nu ved jeg ikke, hvor meget mad jeg har og sådan noget altid. Så hun må godt købe mad, men skal bare ikke noget til fryseren. Hun må godt købe sodavand og alt muligt. Dansk vand og sådan noget. Men det var min plan i starten af juni måned. Bestille en masse online, som 20 danskmand til 5 stykker og sådan noget.
20 discount cola til 7 kroner stykket. Og 15-20 billig saftevand og sådan noget. Det finder jeg lige ud af. Det kan også være lige, at jeg cykler til Lidl i starten af juni. Og lige får købt 20 billige saftevand. De er vist lidt nede på 5,5 kroner. Nej, de der billige saftevand koster 9 kroner online. Jeg tror, de koster 5,5 i Lidl. Yes. Men det er da blevet forår nu. Jeg har ikke været ude nu, men jeg kan se udenfor, at det er blevet forår nu. Og så lige pludselig bliver det altså rigtigt, så bliver det lige pludselig bliver det altså 20 grader. Så bliver der jo nærmest en forår sommer. Det skifter som lige pludselig. Det er jo snart 1. maj, der kan godt lige pludselig blive 20 grader varme og sol. Så er der nok mange, der skal på café og lige sidde i solen der og have en kold fadøl og noget mad og sådan noget. Efter en lang kold vinter, det forstår jeg godt. Men at der er åbent i overmorgen den 21. april, onsdag, der åbner der en masse, tror jeg. Udendørs servering og indendørs. Men jeg har ikke penge til noget, det er lige, men jeg skal heller ikke ud, når det er det der. Jeg skal ikke sidde og drikke fadøl, når vi har det der coronavirus nu. Jeg har ikke fået nogen vaccine nu. Man kan da ikke købe den vaccine. Lad os se, om jeg overhovedet nogensinde får den vaccine der. Jeg er nok en af de sidste i Danmark, der får det. Nej, nu er snart færdig med april måned. Så for vi skal lige betale, hvad skal jeg for mig? Nu har jeg så tror jeg været langt over 1000 kroner spørgsmål. Nu. Det er ikke særlig godt, men det er fint nok. Jeg skal bare betale, hvad jeg skal der. Jeg har mad til de næste 2 måneder nu. Men altså må selv, jeg kan få min Netflix åbnet til juni måned. Så jeg åbner ikke min Netflix i maj. Min sejlklub har rykket der. Skylder dem lidt over 1000 kroner. Min mor skal også have nogle penge for mad. Det er derfor, jeg har langt under 1000. Fordi min sejlklub skal over 1000, og min mor skal have nogle penge for mad også. Men det betaler jeg med glæde der. Jeg betaler glæde for det her mad her. Det har været rigtig rart. Jeg har ikke manglet noget. Thank you.
i mange synes, det er bare en bedre gamercomputer og 100 liter cola. Og så bare lige på 1000, jamen, så kunne jeg bare blive her og spille computer næste halve år. Det kunne jeg også som en sagtens få tid til at gå med. Hvis jeg havde en rigtig god computer, så kunne jeg spille 14-16 timer hver dag der.